Godmorgen vloggen, og velkommen til den her video. I dag er det dag 3 i min studenteruge, og det der skal ske, det er, at pigerne skal i Djurs Sommerland. Om lidt så kører jeg, og jeg glæder mig. Så holder jeg på skolen, og skal have Juliane med, så vi kan komme afsted. Ej, hvor er det spændende. Og folk bliver bare studenter i vilde drag. Det bliver mega fedt. Vi ses i Djurs Sommerland. Hej vloggen, så er vi kommet til Djurs Sommerland. Jeg har også... Juliane! Og vi har selvfølgelig hurtigt med. Og vi har camperet bilen her. Nu venter vi egentlig bare på, at vores sidste venner ankommer. De hurtigste venner i verden. Ja. Klokken er 12:30 nu, og det er jo ulovligt at tage i Djurs Sommerland, når klokken er 12:30. Så vi ved det godt. Ikke skriv i kommentaren, vi er dumme. Vi ved det godt. Pigerne er kommet nu. Jeg har fået kortet med, og er nu klar til at forfølge min drøm om at prøve 24 rutsjebaner på 24 timer. Det går hurtigt. Thomas, bare hold fast. Nej, kom nu, Thomas. Pigerne skal ind og være Tyr, Odin, Thor og Loke. Det er fordi, jeg går med Odin, Loke og Thor. Du skal også have den her vinkel herovre. Men hvad er der? Har du brugt det til med, og det gik sådan? Det skal man ikke. Nej, det var... Goddag. Nu sker det. Vi starter vores rejse på det sted, hvor vores ekspedition startede for mange år siden. Nej. Der er ikke de eneste dyrearter, der lever her. Og se det her. Det her er virkelig et fantastisk sted. Lyd, det spektakulære syn. Det er den udstråler lærker det der. Altså. Altså, jeg er virkelig bange. Så har pigerne været ude at bade. Sindssygt fedt, sindssygt lækkert. 10 ud af 10. Vi ses. Yes! Så er det badetid. Pigerne skal have en godt swish. Vink igen. Pigerne er ved at være godt trætte nu og skal bare have det sidste ud af dagen. Og hold et øje åben, og så det andet. Så sover man halvt. Ej, det ryster i jorden jo. Det har ret lang tid. Ej, men det er så vokset ben, der. Så er vi færdige her i Djurs, og vi skal på Mac'en nu. McDonald's med... Skal vi tage sådan en tyk her? Ja. Pigerne er så trætte lige nu. Prøv at se mine øjne. Jeg tror, altså jeg skal i hvert fald lige sove, så jeg sådan kan se lidt ordentligt ud i gaden i Randers. Ja. Jeg venter lige til at få Så mad. jeg vil bare lige sige... Let's go hunger. Ej, fuck. Hvad så, hvis man sætter en skæv? Se, hvor tør. Er den tør, ja? Der mangler glas. Se, hvad er det der så? Jeg kan ikke smage. Det er ikke nok. Jeg kan ikke smage. Og hvad siger du? Er den tør? Min er våd af blod. Selvfølgelig er den det. Ja, selvfølgelig er det det. Våd af blod.